Jesus, åbn mig for dig. Åbn mig, så jeg kan tage imod dig. Bliv opmærksom på, hvordan du har det. Bliv opmærksom på din krop. Læg mærke til din holdning. Forsøg om du kan finde en position, som hjælper dig til at falde til ro og være i ro. Du behøver ikke bruge kræfter på at holde dig oppe. Lad dig glide ned og mærk, at underlaget holder dig oppe. Vend opmærksomheden mod dit åndedræt. Og mærk, hvordan luften strømmer ind i din krop og ud igen. Mellem din indånding og udånding har du måske en lille pause. Lad den være der og forbered dig på at lade nyt liv, ny luft strømme ind i dig og ud i alle dine celler. Tag imod livet som en gave, hver gang du ånder ind. Hver gang du ånder ud, kan du give slip på bekymringer og spændinger i din krop. Ved hver udånding kan du give slip og lade dig synke ned i underlaget. Du kan forestille dig, at det er Guds trygge arme, som holder dig oppe, og som du kan hvile dig i. Vend endnu en gang opmærksomheden mod dit åndedræt, og vid, at du altid kan vende tilbage til åndedrættet, når du får forstyrrende tanker. Det er helt naturligt at få tankemylder, så vær mild mod dig selv og vend tilbage til åndedrættet og din krop, når det sker. Flyt nu opmærksomheden ned over din krop og ned til dine fødder. Bliv opmærksom på dine tæer. Bliv opmærksom på dine fødder. På oversiden og undersiden og hele fodsålen. Bliv opmærksom på dine ankler
Bliv opmærksom på dine lægmuskler. Bliv opmærksom på dine skinneben og på dine knæ. Bliv opmærksom på dine lår. Bliv opmærksom på dine hofter. På dit underliv. Bliv opmærksom på den nederste del af din ryg. I bugen. Langs rygsøjlen. Og bliv opmærksom på maven. Bliv opmærksom på rygsøjlen. Op langs rygsøjlen. Og den øverste del af din ryg. Bliv opmærksom på dit bryst. Bliv opmærksom på dine skuldre. Bliv opmærksom på dine arme. På overarmene. Albuerne. Og underarmene. Bliv opmærksom på håndledene. Og på dine hænder. På oversiden af dine hænder. Og inde i dine hænder. Bliv opmærksom på dine fingre. På tommelfingeren. Pegefingeren. Langefingeren. Ringfingeren. Og lillefinger. Flyt nu opmærksomheden op til halsen og nakken, og bliv opmærksom på dit ansigt, rundt om øjnene, kinderne, omkring munden. Bliv opmærksom på din hovedbund, frem mod panden og tindingen, og bagover ned mod nakken. Bliv opmærksom på hele dit hoved. Mærk efter, hvordan det er at sidde eller ligge her. Mærk kontaktpunkterne mellem din krop og underlaget. Bliv opmærksom på dit åndedræt. Tag imod livet som en gave, hver gang luften strømmer ind i din krop. Hver gang luften strømmer ud af dig, kan du give slip på bekymringer og spændinger i din krop, og lad dig slippe ned i Guds trygge arme.